Så er vi i New York, og vi har samlet hele holdet herovre. 8 mennesker faktisk. Vi bor faktisk inde i den her Airbnb. Ikke en lejlighed, men måske mere et hus. Det føles mega fedt, vi er herovre, fordi det er den 1. december i dag. Og den 1. december havde vi sat et mål om, at vi skulle være i luften med 100 butikker. Og det er vi. Vi er i luften med 105 butikker fra i dag af. 105 butikker, der er klar til at tage imod bagage rundt omkring i New York og Manhattan. Og i dag kommer bare til at bestå af, at vi kommer til at være ude i butikkerne. Vi kommer til at være derude, hvor kunderne er. Snakke med kunderne. Snakke med folk, der går rundt med bagage. Fordi, hvorfor skulle man da gå rundt med bagage sådan en dag som i dag, når vi har Luggage Hero i New York? Så jeg glæder mig bare til at komme med flere opdateringer fra vores rejse herover. Og smut ind på Luggage Hero, hvis du vil se, hvilke nogle andre byer vi er i. Ha' det godt. Hej.